Hvad synes du er det bedste ved håndboldfitness? Det er, at man får sig rørt og spiller nogle sjove spil. Det er, at alle kan være med på lige vilkår. At man rører sig. Det sociale, der er i højsædet. Og at man kommer til at snakke med dem, man har snakket med før. Hvorfor tror du, at håndboldfitness er noget for dig? Netop fordi, at det er plus 30, måske det tager til, og til dem, der har spillet håndbold, som er ved at gå nedad og ikke kommer afsted og have det sjovt. Fordi dåbsattesten siger, at man er for gammel til håndbold. Den har de dele, jeg kan lide. Jeg kan godt lide at løbe, og jeg kan godt lide noget fysisk træning, og så håndboldspil til sidst. Fordi jeg kommer ud blandt andre, når man ikke bare lige går hjem, når man ikke har nogen, der dyrker sport mere derhjemme, så er det rart at komme ud og se nogle andre. Hvad er dine forventninger til at være med i håndboldfitness? Kom ned og svede og socialt samvær. Jeg regner med at bruge det som en ekstra træning, så kom i en bedre form. Derfor er det sjovt. Og masser af motion samtidig.